Thomas Dittgaard, første træningsdag, og du er en af de bedste løbere på holdet. Hvorfor er du det? Jamen, jeg tænker, det er lidt genetisk. Altså, min kropsbygning minder meget om de afrikanske langdistanceløbere. Så den vej har jeg naturligvis en fordel. Men alderen spiller også lidt ind, hvis du ser alle ultraløbere i den stil, at de er godt op i 30'erne, når de topper. Og jeg er ved at være lige midt i 30'erne, og jeg topper også rigtigt på de lange distancer nu, så jeg er godt tilfreds. Der kommer mange unge spillere i Skjern i år, den her U21 Special Trup. Du har været med i mange år. Hvad er det, du kan lære de unge i forhold til løb? Ja, men det er jo at hænge på og løbe utroligt stærkt, altså. Og så som Kasper han siger, så forstår jeg at restituere rigtig godt mellem de enkelte pas der. Det kan jeg også lære dem, hvordan man gør det, så man er klar til at rigtig at performe, når vi skal herud på løbebanen. Du er også kendt for at være en ørn i styrkelokale. Hvad kan du give fra dig der? Ja, men det er jo lidt det samme, men nok mest af alt min iver til at vil træne og vil løfte de tunge vægte. Og altid blive lidt større og lidt stærkere, det stræber jeg efter. Jeg synes jo, det er en fornøjelse at få lov at løfte nogle vægte. Det er altid dejligt.